og velkommen til Faktaerne. I dag vil vi diskutere konsekvenserne ved klimaforandringerne. For det første vil polerne smelte. Det vil resultere i store vandstandsstigninger. Hvis hele Grønlands iskappe smelter, vil det resultere i op til 7 meters højere vandstand. Derudover vil der være mindre is til at reflektere solens stråler tilbage, og mere vand til at absorbere solens stråler. Det vil resultere i flere temperaturstigninger. Temperaturstigningerne vil varme vandet op, og varmt vand vil afgive CO2, og det vil derfor starte en slags kædereaktion. Klimaforandringerne vil også forårsage stor tørke og ørkenspredning, især i Afrika. Det vil kunne forårsage erosion af jorden og forringet vandkvalitet. Når temperaturerne stiger, vil det også forårsage større hyppighed af sygdomme. Jeg kommer lige fra fremtiden, og konsekvenserne er store, hvis klimaforandringerne fortsætter. Der kommer stærkere storme, flere skybrud og mere kraftigt nedbør, som forårsager oversvømmelser af kystlinjer og saltvand i grundvandskilder. Det er vildt. Nu har vi så set på, hvilke konsekvenser klimaforandringerne kan forårsage. Nu er det op til jer at finde ud af, hvad det betyder for menneskene. Tilbage til jer i studiet.